ligger der, ikke også? Godt, Victor. Yes, kom. Godt, Victor. Godt, sådan. Benarbejde der. Ja, så sidste 10 sekunder, så skal der æder med fart på. Ja, godt taget. Ja, godt taget. Super. Gør det på, det er, at vi lader komme lidt ud af balance, fordi det her med placering i mål, der får vi ikke altid optimale betingelser at arbejde med. Ham, der nu er keeper, og så er han ned og klar til at få den over i. Yes, super. Og så tilbage med den, op og stiller i buk. Og så kommer nu Christoffer. Yes, super. Og vi kører med. Ja. Yes, super. Yes, super.